Good day alle zusammen und willkommen til in die Usensa Budan Stenagad YouTube Kanal. Ramadan ist slut, Festen ist slut, men vores fortælling om mange spændende ting om Ägypten er aldrig slut. Hilsen hier fra pyramiderne. Vores Giza pyramider kun 2 kilometer herfra er vi i gang med byg vores store nye museum. Kun 2 kilometer herfra bygger vi siden 2002 vores store museum, Grand Egyptiske Museum. Knap 18 år tid for at bygge verdens største museum, som er bygget på ca. 480.000 kvadratmeter, men selv bygning på kun 100.000 kvadratmeter og udstilling helen på 45.000 kvadratmeter, der lader ca. 15.000 turister om dagen, 5 millioner turister om året. Men spørgsmål om, hvor mange gange det her museum blev flyttet. Vores egyptiske museum blev flyttet faktisk 6 gange siden 1835 indtil i dag. Det her, vores store nye museum, kommer til at vise ca. 100.000 genstande fra det gamle Egypten. 100.000 skatter omfatter 3.500 fra Tutankhamun. Vi glæder sig til indvielsen. Hej hej, herfra.